Det her det bliver simpelthen den 4. video, jeg vil lægge op. Og den vil handle om, hvad jeg har fået i fødselsdagsgave og i julegave. Og det er simpelthen alle hestetingene, altså dem jeg bruger til hester og sådan noget. Og, men lad os bare komme i gang. Den første ting, jeg gerne vil vise jer, kommer her. De her RBH-klokker. Bandager. Hvad fuck taler jeg? Bandager i grøn. Og jeg har et helt sæt, så derfor tager jeg bare hele sættet nu, i stedet for at klippe i det. Og det her, det er nogle bandager og sådan noget, man ikke behøver at have sådan noget indunder. Altså sådan noget bandage noget indunder. Det var så den første ting. Den anden ting, det er det her, den her RBH-creme, som er kop. Og det er også RBH. Lad mig lige se, om jeg kan finde et sted, hvor der står RBH. Ja, RBH Light, som står omvendt for jer, men det står ikke omvendt for mig. Den tredje ting, jeg gerne vil vise, er de her gamasjer. I RBH i grøn, som passer til sættet. Og ja, jeg ved ikke, hvem jeg bruger det til, men de er i hvert fald rigtig flotte. Den fjerde ting, jeg gerne vil vise jer, er den her hue, som også er BH, der passer til sættet, og det er størrelse kop. Og den er rigtig flot, så den er jeg også rigtig glad for. Den femte og sidste ting, jeg gerne vil vise jer af RBH, det er denne her grønne underlag, der passer til resten, jeg lige har vist jer. Og det er rigtig flot, og også rigtig godt, fordi det har sådan, heroppe er det sådan lidt, der kan der komme luft i og sådan noget, eller luft ud og ind. Og så er det bare rigtig, rigtig flot. Især når der står RBH lige her. Der står også RBH lige der. Men ja, det her det er altså også rigtig, rigtig flot. Men det var de første 5 ting. De andre ting kommer nu. Det var simpelthen den første ting af de andre, jeg vil vise jer. Og det er sådan en blå turkis grime, som der står Superstar på. Jeg har faktisk en hest, der hedder All Star. Så måske skal det være det. Nej. Men det finder jeg ud af, det er størrelse kop igen. Den er sådan blød heroppe og blød her. Og den er rigtig, rigtig flot. Den anden grime, det er den her lyserøde en. Og der står der Precious. Det står til pony. Den er sådan lidt, hvad skal man kalde det? Lilla, lyserødagtig. Og denne her, den er sådan meget mørkerød i det. Og der står der så Hooligan, og det står til kop. Så kommer denne her, som er ikke ligesom de andre. Det er sådan en rigtig flot stævnegrin, jeg bruger, som er glimmer her. Og det er størrelse pony. Ja, jeg har kun én pony. Ja, det har jeg faktisk. Jo, jeg har 2 med den ene røde ikke stævne på. Den er også lidt lille. Og den er sort, som I kan se. Det er lidt sådan. Okay, og den sidste 5. ting, jeg viser, er dem her. Og det er simpelthen den her strilekasse, som er rigtig stor og holdbar. Jeg har lige 2 stiller herinde, men den fik jeg faktisk også i julegave. Så er der sådan en kæmpe en her. Herinde, og så er der så sådan en her. Og så er der så sådan en her. Jeg aner godt nok ikke, hvad man bruger den til. Men det var så de sidste ting af denne her. Af dem her. Næste kommer lige om lidt. Det jeg viser jer nu, det er sådan nogle, det er lidt mere end 5 ting, jeg vil vise jer. Det første det er dem her, man kan lægge under. Jeg ved godt, jeg viser jer nogle, som der ikke behøves, men jeg har sådan nogle, der skal være sådan nogle her under. Og de er rigtig gode, fordi man kan se, at der er sådan en her ting der. Og de er også fra RBH. Og dem har jeg 4 af. Så har jeg sådan nogle sølvklokker her. Som er fra Products, Bar Products.
Så vi kan... Det står ikke på den her, det står på den her. Så har jeg noget, der matcher hertil. De er bare til forbenene, og det er det klokkerne. Så har jeg så 2 sådan nogle her Epona Outfit. Det er rigtig, rigtig godt. Plus denne her, der er til at sådan at smøre hårene med. Så har jeg også fået sådan nogle her elastikker i lyserød. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg ikke fik dem i hvid, men jeg fik dem i lyserød. Og de er købt i Gulerodskongen. Og dem er der rigtig, rigtig mange af, kan jeg se. Og ja, det var så nogle af de ting. Og der kommer mange flere ting. Bare vent og se. Hvad det var, jeg talte om med, der kommer mange flere ting. Der kommer ikke ret mange ting mere. Der kommer et par stykker. Jeg tror kun, der kommer 3. Der kommer kun 3 ting mere. Og så slutter jeg så videoen af. Men det kommer vi til, når jeg er færdig med at vise det her. Den første ting af de 3 ting, jeg vil vise jer, er denne her vest, som er meget lille. Og den er rigtig, rigtig flot, synes jeg. Og den vil jeg også være rigtig, rigtig glad for. Så har jeg simpelthen sådan en her, jeg vil bruge på ridlejren. Den måler vægt. Så hvis min mor siger, at de skal have 1 kilo for eksempel vrap, så sætter jeg den så på dem her dims, det vrappen nu er i, og så kører den så op. Eller mad eller et eller andet. Den er jeg også rigtig glad for. Og den sidste ting, det er simpelthen det her skridttæppe. Hvis jeg nu sveder. Det er ikke så langt. Det er størrelse medium. Det kostede 469 kroner. Det er blå, mørkt, og så er det hvide kant rundt om. Ja, det var det, jeg gerne vil vise jer for den her video. Den blev ikke så lang, men jeg håber, I synes godt om. Jeg håber, I synes, videoen blev god. Det er den første video, jeg lægger ind, hvad jeg sådan har fået i julegave og sådan noget. Jeg klumper lidt i det, men det går nok, tror jeg. Jeg håber, I vil give den masser af likes, og som jeg har sagt i nogle af de andre videoer med min veninde, så må jeg rigtig gerne gå ind og abonnere min ven Katrine Kruse. Det er også det, hun hedder inde på YouTube. Og hun har ikke sådan lagt nogen hun har lagt en video op, hvor mig og Katrine vi rydder ud i skoven og sådan noget på mine ponyer. Men jeg håber, I vil abonnere hende og sådan noget, og like hendes video og sådan noget, skrive, at det var en rigtig god video, fordi det vil gøre mig glad, og det vil også gøre hende glad. Bare ikke sige, at det er mig, der sådan har sagt det. Jeg tror heller ikke, I vil skrive det. Men jeg er rigtig, rigtig glad for, at I så med i den her video. Jeg håber også, I synes, at tingene de ikke var sådan alt for dårlige, og videoen ikke blev alt for rystet og sådan noget, men jeg havde ikke så meget tid. Jeg skulle også ud og købe nogle flere ting nu, så jeg skulle ud sådan i en eller anden butik til heste. Det kan jeg ikke lige huske, hvad den hedder. Nu kan jeg huske det. Toftegårdens rideudstyr. Der var den. Det brugte jeg også lidt tid på. Jamen, jeg håber, I synes, at videoen blev god for 5. gang. Vi ses i den næste video. Hej hej.